Hvad kigger I på, når I sådan sidder her og slapper af? Jeg kan bedst lide ham der står der med den kasketten der. Ham kan jeg godt lide. Jamen, han ser også dejlig ud. Ja, han ser dejligt. Hallo. Hallo. Englænder, det er bare lige... De er skihamrende søde. Jo. Det er godt nok. Skål, Lili. Skål. Skål. Hvordan tror du, Flemming har det lige nu, Lili? Ja, jeg tror, han savner mig. Jeg kan godt lide nogen, der sådan er galante og søde og rare, og ikke er nogen blære nogen. Så er nogen, der siger, her kommer jeg. Det er ikke mig. Men bare sådan en, der er lige frem. My name is Lillian. Nice to meet you, Mr. Hello, George. Og Mr. Lili. Nice to meet you also. Han var nok lidt lun på os. Og siger han, hold da op hende der. Wow, hun kunne sige noget til os. Hello, my name is Lillian. My name's Andy. Okay, Andy. Jeg synes, I to i går og siger hej til en masse fremmede. Ja, hvad så? Ja, hvad så da? Hello, Hallo. my name is Lillian. Nice to see you. Bye bye. Er der noget specielt ved græske mænd? Altså noget ømhed og romantisk over dem. Over de græske mænd? Ja. Ja, det er det. Altså det synes jeg, det er. Jeg synes, det er jo dejligt.